Så må jeg jo op til skrædderen. Ja, gør du det? Og Jens han tripper op til skrædderen, og så siger han, Maren, hun siger, at jeg skal have nyt tøj. Nå, jamen det kan vi sagtens klare. Så han syr et sæt tøj til Jens, og Jens han går så hjem. Og da Maren, hun er meget kritisk, hvordan det her tøj sidder på Jens, så beder hun Jens om at sådan dreje rundt ligesom en mannequin om det nu. Så siger Maren, ja, og nu skal jeg bruge min jakke. Så Jens han stepper sådan lidt rundt, og Maren hun kigger, og så siger hun, ja, jeg synes kraven her, den ser ikke rigtig. Siger Jens, så skal jeg op igen. Ja, det bliver du nødt til, siger Maren. Og Jens han stepper op til skrædderen, og så siger han til skrædderen, Maren var ikke tilfreds med mit tøj. Sagde skrædderen, så laver vi det om. Og så hun pegede på, at kraven her ikke var god. Nå, ja, men så, nu skal du se, du skal bare gøre sådan her. Så ser det fint. Ja, det gør det også. Så Jens han går hjem til Maren, og siger, hvad siger du nu? Og han drejer sig rundt. Jo, nu ser det pænt, men den anden side, siger Jens, nu er den galt med det. Nå, jamen jeg må op til skrædderen igen, og han går op til skrædderen. Og så siger skrædderen, kom du nu igen? Ja, hun er en bestemt dame. Og hun sagde, at der var noget her. Nå, jamen det laver vi. Nu skal du bare se. Sådan. Nej, jamen den er lidt i barnet. Og så siger han, nu går du hjem, og nu er det i orden. Og det gjorde Jens, og Maren givede på ham, og han måtte rundt en tur. Og så siger hun, ja, nu ser det godt her foran, men lad mig lige se dig bagpå. Og Jens, han vender. Nej, siger Maren. Den er alt for kort. Så må han op igen, går han op til skrædderen, og så siger han, nu sidder det godt her, siger Maren, men bagpå, der stumper den. Jamen, nu skal du bare se min gamle ven. Nu skal jeg prøve, om jeg kan. Skal du se. Du tager bare den ene hånd, sådan her. Og så skulle den være i orden. Og Jens han forlader skrædder, og han går over for det ene fortov. Uheldigvis for ham, så var der 2 af hans venner, de gik over på det andet fortov. Og så siger de, at det ikke Jens, der går derovre. Jo, det er det. Hvor ser han dog gammel ud? Ja, siger den anden. Men hvor ser hans tøj godt?